Vidste du, at du meget enkelt kan lave din egen mango chutney? Starter med at skære mangoen i tern, og i en gryde, der tilsætter jeg rødløg, ingefær og hvidløg, som bliver stegt af sammen med chili, en masse krydderier. Det dufter herligt. Og jeg bliver lige nødt til at smage på mangoen. Den er perfekt, og den kommer i gryden, sammen med brun farin, eddike og vand. Og det var simpelthen det, så nu skal det koge, indtil du synes, mango chutneyen har en god konsistens. Den skulle gerne blive mørkebrun i det. Jeg hælder nigellafrø i og salter den. Og så har du altså mango chutney til alle efterårets retter. Velbekomme!